Jeg havde fået tilbud om at skulle være DBU-fodboldtræner på en fodboldskole i Greve, men der er rimelig langt fra mig i bil bare ind til Greve, så vi fandt hurtigt ud af, at det var ikke rigtig lige en mulighed, og det var lidt besværligt at skulle tage helt derind. Så tænkte jeg bare, hvorfor har Hellested egentlig ikke en fodboldskole? Hvorfor har vi ikke en fodboldskole hernede på Stevns, hvor vi kan få nogle børn ud og spille noget fodbold? Laura, hun kan samle en masse børn sammen og gøre dem til nogle kammerater, selvom de ikke kender hinanden. Jeg var med på DBU's fodboldskole for 3 år siden, og der blev jeg ikke rigtig, jeg blev ikke bedre af noget, synes jeg. Men jeg tror forskellen er, at der er så mange spillere med på DBU's fodboldskoler, så de bliver opdelt efter alder. Det gør vi ikke på samme måde her på Lauras fodboldskole. I starten var det jo lidt mærkeligt at skulle sådan sige, at man havde lavet sin egen fodboldskole. Det var lidt vildt, og mange var sådan lidt, ah, det kan du ikke det der, da jeg sagde det første gang, at jeg ville lave min egen fodboldskole. Men jeg synes egentlig, det blev super godt, og det gik egentlig super godt også første år, og så tænkte jeg, det var da bare godt at lave noget, og det behøver ikke hele tiden at være det samme, så kan man godt prøve at komme lidt ud af den der komfortzone. Jeg har været på de fleste af U-landsholdene, er nu oppe omkring U19-landsholdet, og spiller i FC Nordsjælland. Jeg spillede på deres U18-hold, men nu er vi så rykket op i 3F, altså den bedste liga for kvinder, hvor jeg skal spille efter sommerferien. Jeg synes, at man lærer ikke mange nye at kende, og så er man bare rigtig god til at lære fra sig. Så man lærer rigtig meget herover. Jeg har været med alle årene, men der er helt klart kommet mange flere børn her de sidste par år. Det er super fedt. FC Nordsjælland har også været så søde at sponsorere fodboldskolen, og vores bolde her er sponsoreret af FC Nordsjælland. Så i samarbejde med FC Nordsjælland og Red Barnet, så har vi valgt at tage 7 flygtningebørn med for Red Barnet gratis her på fodboldskolen. Så de også fik en god oplevelse med, og så de også fik lov at prøve at komme på fodboldskoler, hvor det ligesom er muligt for dem at komme med os. Så det har de været rigtig glade for. Den er god, og den er sjov, hvis man spiller. Og den er meget godt, fordi jeg kan lide fodbold hele tiden. Hele tiden jeg spiller fodbold, og jeg kan lide fodbold. Fordi de hjælper os, til vi også bliver gode til at spille fodbold. Vi laver træning og sådan noget ting. Jeg vil da med glæde gøre det igen, hvis det er muligt. Nu skal jeg jo selv lige se, min egen fodbold kommer lige første prioritet, men jeg vil utrolig gerne gøre det igen, og jeg kan også se, at den er stigende, og der kommer flere og flere til hvert år, så jeg synes jo, det er en kæmpe glæde at kunne gøre det, og jeg bliver jo glad hvert år, at jeg ser, hvor mange tilmeldinger, der tækker ind, men altså, hvis der kommer noget i vejen, så må jeg jo sige stop en dag, men ellers så regner jeg helt sikkert med, at jeg skulle gøre det igen.